Det var en helt almindelig lørdag, og jeg var på vej hen for at besøge hr. Ørevoks. Hr. Ørevoks har altid gang i en masse spændende ting. Hr. Ørevoks, det er bumsebuller! Det var underligt, at hr. Ørevoks ikke lukkede op, for han plejede altid at være hjemme. Lige pludselig var det ikke en helt almindelig lørdag. Hej, bumsebuller. Hej, lever. Skal du også besøge her Ørevoks? Ja, men underligt nok, så åbner han ikke. Jeg tror, der er sket noget. Hvad mener du? Måske er han blevet kidnappet. Kidnappet? Tror du det? Lad os kigge ind ad vinduet. Ja. Åh, nej. Kan du se noget? Hvad kan du se? Stuen er helt smadret. Møblerne er væltet. Det ser helt forfærdeligt ud. Det kan kun betyde én ting. Hvad betyder det? Hr. Ørevoks er blevet kidnappet. Hej, drenge. Hvorfor græder I? Hej Jens. Vi vil besøge hr. Ørevoks, men han er blevet kidnappet. Kidnappet? Ja. Hvad betyder det? At nogen har taget ham, at de har bortført ham. Bortført ham? Vi må gøre noget. Vi må finde hr. Ørevoks. Ja, det er altså en kanonidé, bumsebuller. Vi besluttede at starte eftersøgningen nede i skoven. Jeg er træt. Har vi snart fundet ham? Rolig, lever. Vi finder ham, når vi finder ham. Jens? Drenge! Jeg har fundet ham! Jamen, hvor er han? Her! Ej, Jens. Det er jo en mariehøne. Hr. Ørevoks er ikke en mariehøne. Han er meget større. Hvad så med ham her? Er det her Ørevoks? Det er det altså klappen. Nej, det er det ikke. Det tænkte jeg nok. Jeg er så træt. Har vi ikke snart fundet ham? Kom nu, lever. Vi må ikke give op nu. Drenge! Jeg har fundet ham! Jamen, hvor er han? Her! En edderkop! Altså... Nej, lever! Hvad har du gang i? Nej, lederen, jeg ramte ikke edderkoppen. Vi finder aldrig hr. Ørevoks igen. Nej. Nej. Hvad? Monster, Så kom nu her. Kan du så opføre dig ordentligt? hr. Ørevoks! Så det er Ørevoks. Hej med jer. Hvad laver I herude i skoven? Vi ledte efter dig. Vi troede, du var blevet kidnappet. Der var helt smadret hjemme i din stue. Ja, men det er Bob, der har løbet rundt i stuen og væltet alting. Ja, jeg har lige fået ham, og han er ret vild. Så jeg tænkte, at jeg ville gå en lang tur med ham, så han blev træt. Men lad os nu gå tilbage. Så kan I lege med ham ude i haven. Vi gik alle sammen tilbage til huset og legede med Bob ude i haven. Og sådan endte det hele alligevel med at blive en rigtig god lørdag.